Velkommen til den her lille videopræsentation af det projekt, som EU-projekt, som I er i gang med at arbejde på. Som I kan se, så tager vi lige allerførst turen fra jer og til Niš i Serbien, så vi ligesom har en idé om, hvor vi er. Og så går jeg videre derfra. Kære klasse på Langkær Gymnasium, jeg havde lovet jer den her, og jeres lærer Jakob, den her videopræsentation, og havde faktisk også lavet den, men opdagede så, at der ikke var noget lyd på. Lille detalje, jeg håber det går bedre den her gang. Det bliver bare sådan en video i dogme Skype kvalitet, og det håber jeg sådan set er godt nok. Det vigtigste, det er sådan set, at jeg godt vil have lov at lave en lille præsentation. Jeg vil godt lige først have lov at fortælle, hvem jeg er, så vil jeg godt have lov at fortælle, hvad det er for et samarbejde, der er mellem Aarhus og Niš kommuner. Og til sidst, så vil jeg selvfølgelig godt have lov at lige gå lidt mere ned i det projekt, som I er involveret i. Og de sådan 6 spørgsmål eller emner, som jeg har sendt til Jakob for nogle uger tilbage, og som jeg ved, I skal arbejde med her det næste uge eller 10 dage, så vidt jeg kan forstå. Mit navn er Brian Esbensen. Jeg er kendt sok, det vil sige en samfundsvidenskabelig uddannelse, hvor jeg er specialiseret i udviklingspolitik og internationale politiske forhold. Jeg er lige nu ansat ved Aarhus Kommune, Aarhus Kommunes internationale afdeling, og som en del heraf, der har Aarhus igennem nogle år haft projekter samarbejdet med Niš Kommune om projekter i den by og det område i Serbien, i det sydlige Serbien med udgangspunkt i Niš. Det samarbejde, det blev i 2009 formaliseret noget mere, hvor at de 2 borgmestre, de underskrev det, man kalder en twinning agreement. Det vil altså sige, at der nu findes en skriftlig referenceramme og erklæringer, hensigtserklæringer for det her samarbejde. Som en del af det samarbejde, der har Aarhus Kommune simpelthen åbnet et kontor i Niš, og det er der, jeg sidder lige nu. Aarhus har lavet flere projekter. Har som sagt lavet flere projekter med Niš gennem årene. Bare for at give en lille eksempel på, hvad det er, man laver. For det kan godt virke en lille bitte smule abstrakt og overskriftsagtigt. Så har Aarhus været med til at formulere og implementere og opstarte et jobcenter i Niš. Det er ikke noget, man ellers har hernede. Man har en institution for arbejdsløse, for ledige på nationalt niveau, men ikke på den måde, vi kender i Danmark, hvor det ligger ude regionalt, kommunalt. Det har man simpelthen været med til, og også efter forbillede for Aarhus faktisk. En anden ting, noget andet, vi laver, det er så det her den her meget specifikke, i mangel af bedre betegnelse, kalder vi det en udstilling. Det kommer så simpelthen af, at som en del af, eller som konsekvens af, at Aarhus skulle til at starte det her kontor i Niš, har man selvfølgelig spurgt sin samarbejdspartner hernede om, hvad de kunne tænke sig, og hvad de godt vil have hjælp til. Vi assisterer også nogle lokale NGO'er hernede, blandt andet Niš Kommune
har så meldt ud, at de kan godt tænke sig, at der bliver lavet en, en udstilling om Danmark, Aarhus, og inden for og der skal på en eller anden måde være et EU-perspektiv eller en EU-optik inden for den udstilling. Det her, I kommer ind i billedet, og mig. Det er mig, der koordinerer den, og i det hele taget har stået for at planlægge den. Ja, okay, der er så en grund til, at jeg sidder, hvor jeg sidder, og at jeg ikke laver tv. Jeg har nogle problemer med den lyd. Jeg håber, det er bedre nu. Jeg vil godt, inden jeg lige springer til projektet, så lad mig lige starte med at præsentere, konteksten. Det er sådan, at der hvor vi skal have udstillingen, det er noget, der hedder European Corner, som ligger på Strøget i Nice. Det vil lige kort vise jer, så I kan få et indtryk af, hvad... Det er altså European Corner, og det der, at den her udstilling, event, den kommer til at foregå. Vi samarbejder allerede med en del institutioner og organisationer i Aarhus, med museerne og med universitetet. Der hvor I kommer ind i billedet, det er, at vi enormt godt kunne tænke os, så vil kalde et ung perspektiv på EU, og nogle refleksioner over, hvad EU er, og hvad det betyder for os. Ja. Jeg vil ikke gå specielt meget ind i de her 6 emner, fordi jeg synes egentlig, at jeg håber, at det er relativt klart. Jeg vil hellere sådan snakke lidt overordnet om, hvordan jeg forventer, hvad det er, det skal bruges til, og altså dermed, hvordan jeg forventer, at de løser opgaven. Igen, selvom det har jeg også skrevet lidt om, men lad mig gentage det, fordi det er ret vigtigt. Det her, det er ikke nogen 3-årsopgave, eller hvad ved jeg, hvor I skal skrive 20 sider, eller 25 sider, eller hvor meget man skriver i dag. Det er ikke specielt vigtigt, hvor meget I skriver. Faktisk vil jeg gerne have, at vi holder det nede på omkring en side og højst 2. Det må ikke ret gerne være over 2 sider. Og det må det ikke, fordi det skal jo bruges til udstillingsformål. Det er det, der er super vigtigt. Det I laver og skriver ned til mig, og som Jakob sender, det blev oversat. Det blev oversat til engelsk og til serbisk. Og så kommer det op. Så kommer det over på nogle plancher, som bliver størret op, så det bliver sådan plakatstørrelse-agtigt, og det kommer til at blive ledsaget af nogle billeder. Men det er altså i den sammenhæng, at I skal tænke det ind, at det simpelthen bliver lavet om til sådan nogle informationstavler, hvor der er de her 6 forskellige emner eller tilgange. Så det er altså ligesom den sammenhæng, at I skal tænke jeres løsning og opgaven ind. Det bliver lavet op til nogle plancher, nogle informationstavler, forstørret op, oversat og hængt op.
og bliver en del af den her udstilling. Og en ret vigtig del, det vil jeg godt have lov at sige. En ret central og en ret vigtig del. Om 2 uger. Den starter den 30. marts og kører i 2 uger. Starter om 2 uger og kører i 2 uger. Det er ret nemt at huske. Og erfaringen viser, at der er ret stor... der vil også blive vist danske film på den her udstilling her i øvrigt. Erfaringen viser, fordi der er været lavet lignende arrangementer før i det her European Corner, hvor forskellige lande laver nogle udstillinger eller nogle events, og erfaringen viser, at de er ret velbesøgte, og folk er ret interesseret i de her arrangementer, så det er altså ikke, så de laver, der er altså ikke et eller andet, der kommer til at hænge i et hjørne, og så kommer der 3 mennesker og kigger på det, og det er det. Jeg tror godt, at vi kan regne med, at det bliver set af ret mange. Jeg vil lade det være ordene herfra. Inden jeg slutter, så lad os sige, slap nu af og tag den med ro. Der må selvfølgelig godt, jeg ved, I har haft en teori med Jakob, og der må selvfølgelig godt komme noget teori og noget fakta ind, og bruge nogle kilder. I behøver ikke lave kildehenvisninger, eller I skal ikke lave kildehenvisninger. Men I må selvfølgelig godt bygge jeres tekster på noget fakta, men det vigtige, det er, at I reflekterer, perspektiverer over, eller med udgangspunkt i de her emner og spørgsmål. Jeg vil lade det være det, og så vil jeg godt sige tak endnu en gang, fordi I har lyst til at deltage. Det er vi som sagt super, super glade for. Her til sidst, så får I lige min Skype-adresse og mail til kontoret. Hvis der er et eller andet, der stadigvæk er uklart, så er I meget velkommen til at kontakte mig. Det var ord og noget herfra. Held og lykke med opgaverne. Jeg glæder mig rigtig meget til at se, hvad I får ud af det.